Hvor god en leder vil du være? God ledelse er at få forretningen og de menneskelige ressourcer til at spille optimalt sammen for at skabe endnu bedre resultater. Men hvordan skaber du fælles mål og retning, uden at være begrænsende? Hvordan udviser du tillid, uden at slippe kontrollen? Og hvordan bevarer du fokus samtidig med, at du har udsyn? Manas lederuddannelse tilbyder dig værktøjer og redskaber, der skaber overensstemmelse mellem din forretningsmæssige, dine ledelsesmæssige og personlige kompetencer. På Manas lederuddannelse får du sparring på dine konkrete ledelsesudfordringer i hverdagen og bliver inspireret af de nyeste ledelsesteorier. Samtidig opbygger du et aktivt og fortroligt netværk. På Manas lederuddannelse får du konkrete og direkte anvendelige ledelsesværktøjer. Et solidt fundament til at sætte mål og retning. En bevidsthed om din egen ledelsesadfærd. Med andre ord, du bliver bedre til at motivere, engagere og skabe følgeskab, og dermed opnå effektive resultater for din virksomhed. Manas er internationalt førende i kompetenceudvikling og udvikler ledere over hele verden. Læs mere om uddannelsen på manas.com/mlu.